Ja, hej så. Det er Magnus fra Magnus 206 fra Fantasycraft. I dag vil jeg vise jer, hvordan I køber en rank hos os. Så nu kan jeg lige prøve at skrive. Dette er en test. Så står der ejer Magnus, og så VIP. Og det betyder så, at jeg har været inde og købe VIP, men nu har jeg sådan selv givet mig. På den måde, I vil gøre det, hvis I er online på serveren, eller hvis I ikke er online på serveren. Så trykker I buy. Så er der rankes for 31 dage, og rankes for evigt, indtil serveren lukker. Så jeg vil godt have VIP, fordi det er pænt billigt. Så kommer en link hernede. Der trykker jeg så yes, hvis den gør det. Så kan man lige se her, så står der med, det er noget jeg prøver at lave det her. Så vil jeg vise jer, hvordan I også donerer, og hvad PayPal består af. Men nu eksempelvis så vil jeg godt have sådan en rank her. Og den skal være for evigt til 25 kroner, så trykker jeg her. Så kan I se alt det, I kan. Ja. Og så koster den 25. Så udfylder I det her. Og e-mailadresse, linje, og city, det er by, og jeres postnummer, og stad, og så hvad I bor i. Ja. Men PayPal, det er en sikker betalingsmetode. Den gør sådan, at jeg kan gå ind og se jeres bankoplysninger, så når I får det. Ja. Så det er en lille fordel for jer og for mig, at jeg kan gå ind og se jeres penge eller jeres kontooplysninger. Så den er mere sikker metode for jer at bruge. Det er også derfor jeg har valgt PayPal, fordi det er en let indgåning for jer og for mig selv. Men man skal huske at have en PayPal-konto. Her under anden, der er donation. Her donerer jeg med 10 kroner per gang. Hvis det nu er 50 kroner, så mener jeg nok, det er bare, ja. Så bliver den lige opdateret, så kan I donere med forskellige. I kan også donere med 10. Det er så 100. Og I kan også donere med 40. Det er så 400 kroner. Og i den her pakke her, der får I intet, fordi det vil blive hen og blive styrt i den sidste ende. Og hernede kan I se, hvem der har doneret. Og så hos mig, der kan jeg se hos mig, at det her er min lille kontrolpanel, hvor jeg kan se, hvad I har købt. Og så kan jeg se, hvis statusen ikke er gået igennem, som der er sket et par gange, fordi den har kommet til at tage lidt forkert. Men ellers så åbner jeg med det samme. Så I kan hurtigt gå hen og sætte det til her. Når I vil gøre det udefra, så skriver I Fantasycraft 15.bycraft.net. Så vil I få den samme side frem, som der er her. Så man kører 24/7 IP, den passer ikke lige. Så kan man altid gå ind og skrive den nye IP herinde under Repstore. Og til alle jer, der godt vil have lavet sådan en rankshop her, jamen så gå ind og lave som PayPal, og få en konto derinde.
fordi det er en meget let betalingsmetode. I skal huske dog at have en PayPal-konto. Men så når jeg har eksempelvis doneret til serveren, så vil der komme til at stå, at jeg er VIP. Så der var lige købt VIP. Og undskyld, fordi jeg har lidt lag hos mig. Men så kan jeg se, at der står VIP, og det er en let betalingsmetode. Og jeg håber det bedste for jer, at de har lyst til at komme og donere til serveren, eller købe en brandkart ved serveren. Det vigtigste, det glemte jeg at vise jer. Nu skal jeg lige huske at sige log ud. Så skal I huske, at I skal sætte jeres Minecraft-navn herind. Og nu er mit mouse 906, så tror jeg, man bare lige fortsætter. Og så ryger man ind hertil. Jeg ved ikke lige hvorfor Pro i gang, men den får jeg lige fikset lige om lidt. Til 100 kroner, så ja. Men I må have en fortsat god aften. Tak fordi I vil se den her hjælpevideo. Men hej hej.